Maria. Første gang jeg optrådte, der var jeg 15, kan jeg huske. Til min mor og fars bryllup. Superen får maven, som er uundværligt, i hvert fald for mig som person. Never told you no lie. I trusted your eyes. Must have been crazy too. 19-årige Maria fra Aarhus, Jannik på 23 fra Odense og 20-årige Christina fra Holstebro. Jannik og Maria! Og nu er de bare to tilbage med drømmen i behold. Jannik og Maria er de to finalister, og på tirsdag udkæmper de det sidste slag, hvor efter en af dem, kun en af dem, kan ud af 1200 kalde sig for den eneste popstar. Velkommen, Jannik og Maria. Mange tak. Du siger, det vil lyde pænt. Det vil lyde fint. Det er altså det at synge, eller hvad? Ja. Ja. Okay, du starter. Der er ingen, der stemmer på jer i dag. Vi tager den samme sang som i går. Ja, vi mangler lige vores gode halvdel, Christina, der. Men... Okay, ja. Jeg kan godt være sådan lidt, afgrunden. Det er ondt. When the valley was low, it didn't stop me, oh no. I knew you were waiting for me. Jeg er altså ligeglad. Der er en af jer, der vinder på næste tirsdag. Det kan man se på TV2 for kl. 20. Popstars Showtime-finalen. I mine øjne er begge to vinder. Tusind tak. Held og lykke med det under alle omstændigheder. Tak. Tak. Till I saw you with what's her name. You can tell me anything. You can say whatever you want. Love don't live here no more. Now I'm taking back my heart. And everything I ever gave to you. And every single word I said to you. They don't. Velkommen, Maria Lucia, og tillykke. Tusind tak. Der er gået 22 timer, siden det skete. Hvordan har de 22 timer været? Det ved jeg ikke. Helt fantastiske. Jeg har ikke rigtig noget at reflektere over det nu, og jeg tror stadig ikke rigtig, det er gået op for mig, at det er mig, der har vundet det her. Altså, det er så vildt, og det er så stor en oplevelse, og jeg er så beæret over, at det er mig, der får den lige her nu. Som jeg sagde sidste gang, så var I begge to vinder, opfatter jeg det som. Nu er du så på papiret. Den rigtige vinder. Ja. Og det vil jeg ønske dig rigtig meget held og lykke med. Og så lige høre om det her på en skala fra 1 til 10. Er det et, eller lad os blive 13-skalaen. Er det her 13-tal? Ja, det må det vist være. Mit største 13-tal nogensinde. Da jeg stod og fik at vide, at det var mit navn, og det var mig, der ligesom havde løbet af med hele den her præmie, så var jeg, altså, jeg tænkte helt vildt mange tanker, uden rigtig at registrere nogen af dem, tror jeg. Det kørte bare, det flimrede bare for øjnene, og jeg smilede og jeg græd, og det var sådan mange, mange underlige følelser på en gang, fordi det er så overvældende. Lige pludselig har du bare fået en pladekontrakt fra den ene dag til den anden, og det er jo en af mine store drømme jo. Så det var ret vildt at vinde det. Jeg håber jeg bare, at jeg kan få lov til at blive ved med at leve af det her. Blive ved med at udgive plader og være på musicalscener eller teaterscener eller whatever. Bare få lov til at leve af det her. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Det er min drøm.